Hej. I den her video, der vil jeg snakke lidt om annuitetslån. Og i en anden video, der har jeg jo snakket om annuitetsopsparing. Altså det vil sige, hvor man putter penge i banken, og det bliver til noget. Annuitetslån, det handler om noget andet. Det handler om, at man jo låner et beløb i banken, og så for hver termin, der indbetaler man til det lån der, samtidig med, at der selvfølgelig bliver tilskrevet renter til det beløb, som man skylder. Og der er et eksempel her, jeg har lige skrevet op på forhånd, for at jeg skulle stå og skrive alt for meget. Men altså, det går ud på, at vi har lånt 10.000 kroner i banken. Det er det, man kalder for hovedstolen i den her, hvad hedder det, i forbindelse med den formel, vi skal til, så kalder man den også for G. Så det er det, vi låner. Banken tager en rente på 5%, for vi må låne det 5% om året. Og vi har en ydelse på 1.500, det betyder at hvert år, der indbetaler vi 1.500 kroner på det, på lånet her. Og så er der jo den sidste størrelse, det er N, det er antal terminer, det vil sige, hvor lang tid har jeg, er det siden man har lånt pengene. Så vi forestiller os, at vi låner pengene, og så går der et år, og så er der jo kommet nogle renter til. Så vi ser her efter et år, jamen der er blevet lagt 5% oveni i de 10.000. Det svarer til at gange med 10.000 gange med 1,05. Men udover det, så indbetaler vi jo 1.500 på lånet. Det vil sige, der bliver trukket 1.500 fra det, vi skylder. Så det her regnestykke, det giver, at efter et år, så skylder vi lige pludselig kun 9.000. Så går der et år mere. Så de 9.000, vi skylder, der skal vi betale 5% i rente. Så det vil sige, at vi tager 9.000 gange med 1,05, og altså så indbetaler vi så ydelsen 1.500. Så det vil sige, at efter to år, så skylder vi kun 7.950 kroner. Og så kan man fortsætte, ikke? Efter tre år, jamen de der 7.950 kroner, der bliver tilskrevet en rente. Men til gengæld, så kommer vi også med vores ydelse på 1.500, og så bliver vores gæld, den kommer ned på 6.848. Og sådan kan vi fortsætte her, ikke? Og nu er jeg bare blevet ved med at regne. Og vi kan se her, efter 8 år, efter vi har betalt ind på beløb 8 år, så lige pludselig skylder vi kun 451. Men de skal jo stadig betales, så det vil sige, at vi kommer ud på at skulle betale af på, der går 9 år, før vi får gælden betalt af. Det 9. år, der skal vi betale lidt mindre, fordi hvis vi betaler 1.500 her, så får vi betalt for meget. Så det 9. år, der betaler vi kun den rest, der er, og det er altså så de der 451 plus 5%, som giver 473. Så vi kan se her, at det eksempel her, der får vi betalt vores gæld af i løbet af 9 år, men med en lidt lavere ydelse det 9. år. Der er en sammenhæng mellem de størrelser, som indgår i regnestykket, altså vores G, ikke? Vores hovedstol, vores rente og vores månedlige ydelse, eller slået årlig ydelse er det her, men altså ydelsen per termin, ikke? Altså antallet af terminer. Og den sammenhæng, det er det, vi kalder annuitetslånsformlen, kunne man kalde det. Og den ser sådan her ud. Y, ydelsen, den er lige med G, altså det lånte beløb, og så skal det ganges med R, som er divideret med 1 minus, og så 1 plus R, opløftet minus N. Der. Godt. Og det kan vi putte ind i den her, og hvis vi lige prøver at gøre en gang her, så vil vi se, så vil vi få det der. Nu kunne det være interessant at se, okay, hvad nu hvis vi egentlig gerne vil lave. Det er lidt træls at skulle betale lidt ekstra det sidste år. Vi vil faktisk gerne få det hele betalt af i løbet af 8 år. Hvor meget skulle vi så betale? Det kan vi jo bruge vores formel til her. Fordi vi har jo stadigvæk lånt 10.000. Og vores rente her, den er 5%, det vil sige 0,05. Og så indsætter det her 1 minus 1 plus 0,05. Og så vil vi gerne betale det af i løbet af 8 år, så det vil sige, at det opløfter vi i 9.8.
det kan man jo ikke regne i hovedet det der, men det kan man jo gøre på en lommeregner. Og så får man, at det er 1547 kroner, man skal betale af, for at få lånet betalt af på 8 år. Man kan selvfølgelig også se på, okay, hvad nu hvis vi kan kun betale 1000 kroner om året. Hvad skal vi så, altså hvor lang tid går der så, før vi har fået vores gæld væk? Så indtæller vi 1000 her, ydelsen. 1000. G er stadigvæk 10.000. Renten er stadigvæk 0,05. 1 minus 1 plus 0,05. Og så ved vi så ikke, hvor lang tid det går. Men den her ligning, den kan vi til gengæld, den kan vi jo løse i på en computer. Jeg tror lige, jeg skriver det her nu, så får vi sikker på, at det kommer med. Og hvis vi løser den ligning, så får vi 14,2. Og det betyder altså, at der går 15 år, før vi har betalt gælden af. Men eftersom det ikke er et ligetal, så betyder det 15. år, der skal vi betale lidt mindre end de 1000 kroner. Godt. Så det er den her annuitetslåns formel. Den kan selvfølgelig bevises. Det gør jeg i en video. Lige til sidst, så vil jeg lige sige lidt om sammenhæng mellem altså hvad de der 1500 i ydelse, hvad de bliver brugt til. Så det kan vi lige gøre hernede. Så vi kan se det første år, ikke? Man skiller mellem afdrag og det, man betaler i rente. Så det første år, jamen, vi starter med at skylde 10.000, og så efter det er gået, så skylder vi kun 9.000. Så hvad hedder det? Det betyder, at vi afdrager. Ups. Vi afdrager med 1000 kroner på lånet. Sådan, ikke? Men det betyder så også, eftersom vi betaler 1500, så må 500 gå til renter. Så det er jo relativt meget faktisk af de der, altså hvad hedder det, af de 1500 vi indbetaler, som bare går til renter. Det vil sige, som vi bare mister. Men det er det første år. Hvis vi nu kører lidt ned efter, så vil jeg se her ved det 8. år. Alright. Der har vi altså vores afdrag her. Og det er 1854 minus, og så de 451 her. Og hvad giver det? Det giver 1407. Så efter 8 år, så er vores afdragsdel af ydelsen, den er lige pludselig op på 1407. Og så kan vi jo så selvfølgelig lave renten her også, som så er 1500 minus 1407, som er lige med 93. Så efter 8 år, jamen der er det en langt større del af vores ydelse, som går til et afdrag i forhold til, at det går til renter. Og sådan vil det være, ikke? I starten, der går en stor del til renter, og i slutningen går en lille del til renter. Og det eneste, man så skal sørge for, det er jo, at ydelsen den skal helst være stor nok til, at man også får afdraget på lånet. Eller i hvert fald, at det som minimum går i nul med renterne. Ja, det var annuitetslån.